Hey allesammen, så er vi tilbage med noget mere Dead Island. Jeg var ved at kalde det for det. Hej. Og vi er sammen med irriterende Jeppe, som så plan. Og og lad os fortsætte, hvor vi slap. Nej. Hvis jeg husker rigtigt, så er det noget med, at hvis man tager hendes mission, så er man næsten besat til at kunne klare alle mainquestene lige efter hinanden. Så lad os lige... I have something okay. Terrible that when the madness started, I was able to evacuate here, but my wife and daughter, they didn't make it. Someone told me they saw them out there, half dead, half alive. God knows what they are, but they are no longer my family. Please, this is not easy, but I would like you to lay them to rest, to stop their suffering, yeah? They deserve peace, not this. Will you do it? Oh, we found heavy pistol for it. Hey, thank you. Mine. Here is a photo of them. Please, make it quick. Og så tager vi også lige ins. She has diabetes, and without insulin, she's not gonna make it. Okay, vi får penge for det. Det er fint. Oh God, thank you. There's a pharmacy not far from here, and I'm sure they have some insulin pens. I'll be right here. I don't want to leave her. Okay. Er det noget vi... Nej, det var ikke noget vi kunne give til. Hey, det var sådan ham der. Can I? We were attacked by the infected last night. Ej, han har en stemme der. I managed to get away, but I don't know what happened to my family. If they survived, they probably don't know I'm still alive. Could you help me let them know that I'm okay? I made some posters. If you can put them up around town, maybe someone I know will see them. Put my poster all around town, and maybe they'll be able to find me. Hold op. Nå, hvorfor? Jeg synes, vi skal tage den der quest med heavy pistol. Vi trænger til en pistol. Ja, altså, vi kan lige så godt bare klare alle sammen på samme tid, og så går vi bare ind igen. Ja, det gør vi. Og... Men lad os gå efter ham først. I believe. Nå ja, vi skal også finde den der satellittelefon fra ham der Sergei-tingeren. Ja, for satan, det er rigtigt. Men når vi kommer videre, så er det jo også sådan, hvad det hedder. Så skal vi også ud i junglen, og der kommer vi jo ikke ud endnu. Nej, John. John, du må lige vente 5 minutter. Ringer John? Ja, John ringer. John, vi optager. Skriv det lige til ham. Okay. Så han ikke begynder at ringe til mig. Hey, John. John, hey. Vi ringer. Hey, John. Jeg synes, der var et eller andet, jeg kunne dø noget. To rød grød med fløde gamers på adventure. Det må man sige. Og hvis jeg husker rigtigt, så er ens våben, de bare sucks herinde. Åh, der er mange! Ja! Øj, hvor skal de have mange slag. Så dø dog. Jeg er ikke tæsket i nyeste endnu. Jeg har tæsket mange. Der er mange penge der. Så dø dog. Kød. Zombie kød. Mums, mand. Nå, jeg steg lige level. Svin! Svino. Så jeg giver mig en tysk, mand. Jeg hopper også lige ind i min... Åh, åh. Hallo. Det er en zombie, der går efter dig. Nå, går der lige hovedet af ham. Sådan der. Sikke en sød lille kølle. Vi skulle jo den anden vej. Fuck, hvad laver jeg? Jeg tænkte også, hvad fanden? Ham der, han er vist død. Ja. Bitch! Bitch! Hvad sagde? Hvad?
sagde hun for mig. Der er mørkt her. Jeg har også taget lys frem. He's alive! Hey, der kom sådan nogle skelethoveder op på skærmen nu. Åh, det er mennesker. Den er vej. Eller er det? Nej, det er hvad det hedder. Det er en person, der er fanget under den der bil. Lad os komme ned og redde ham. Det betyder, at der er en trappe der. Ned, bitch. Ned. I am on my way. Ah! Man kunne også bare hoppe ned. Uden at miste liv endda. Træls. Han har påkørt en zombie. Det er meget godt. Er der en kniv, som er dårligere end... En dårlig... Nå, så kom han ud. En lille zombie, der står og kigger på os. Thank you, friends. I thought I was dead. Jamen, det er du ikke nu, men det er du senere, altså. Yeah. Tak for 1110. Er der nogle ting, vi kan bruge herinde? Er det dollars? Mums. Hey, der er en hammer til dig her. Hammer til level 26. Åh, mand, der... Er den meget bedre? Ja. Yeah. Trist. Prøv lige at tale, Peter. Du... taler robotsprog? I am a robot. Ikke mere. Na. Taler du rigtigt? Jeg knuste lige din drømme. Botch. Hey, Beretta! What you doing? You. My? Please, I'm not gonna make it. Can you do something for me? Can you give this to my family? I didn't have a will, so I wrote it on the back of this, my last will and testament. You're witness to it. Okay. Yes. Hell yeah. God bless you, mate. If they're still alive, they're at the church. I was holding off these things so they could get away. Ej, så skal vi tilbage. Det gider vi ikke lige nu. Ja, det er klart først. Hvad var det, den hed nu? Put hans familie und... ja. Vent lidt. Er det bare at løbe videre her? Den her vej. Mums. Nå, det er vel op. Jeg er lige ved at rende igennem ham. Så er det skønner. Kom du så ikke i level 26 egentlig? Jo. Så kan du også bruge det der våben. Ikke våben, nå. Nå ja, det var ikke det. Sorry. Af med det hoved. En lille zombie. Oh. Come at me, bro. Come at me. Det er noget, du gør, der er ikke klar. Au! Kan du så få mig op? Du skylder mig, Peter. Skal du op nu? Nej. Ja. Og så dropper han ikke engang noget. Svin! Jeg skal hygge. Men lidt, er Sergejs restaurant egentlig ikke i nærheden? Hvem er Sergej?
eller ikke Sergej, Nikolajs restaurant i nærheden. Nå, okay, færre nok. Jeg skulle mene, faktisk skulle være lige her næsten omkring 2 sekunder. Sikkert lige hurtigt. Hvad skal vi derinde? Vi skal bare lige ind og hurtigt snakke med en, så vil han have, at vi skal okay, den er 100 meter væk. Det gider vi ikke. Hey, der er en quest herhen. Ja. Vi skal vist ind og rydde en eller andens hus. I mean, my house was attacked by looters. They took it over and threw me out, and I can't fight them alone. Everything I own is in there. You give me back inside, and I'll give you whatever you want. Do we have a deal? It's a deal. Vi får penge. Sure. Mange penge. In times like these, you'd think people would pull together. But some people just take what they want and kill whoever gets in their way. Well, I say people like that don't deserve to live. So you do whatever you have to do. Oh, han er super. 2 sekunder. Nej. Svin. Peter! Ja? Peter! Ja? Peter! Jeg lover dig stadigvæk. Bøller! Bøller! Jeg lover dig stadigvæk. Au! Svin! Jeg fik min bølle. Ah, fuck det der. Jeg skar et ben af. Okay, jeg tager. Har de guns? Nogle af dem har, så vi skal være hurtige, tror jeg vist. Jeg skulle mene, der er i hvert fald en, der har det. Der er der en. En gun. Så får du den her gang. Så tager jeg den med. Ej, jeg har ikke plads. Fem med træls. Hvorfor våben skal jeg ikke have? Ej, jeg var gun! Åh, hvad sker der? Bare prøv at finde den bedste af håndpistolerne. Jeg har også bare kigget og prøvet at se, om jeg kunne finde en, der var endnu bedre. Jamen, jeg havde kun en, jo. Okay. Jamen, der ligger håndpistoler rundt omkring, jo. Bonsai! Okay, ingen af dem var bedre. Nej, den der var heller ikke bedre. Røv hjemmet! Hey, jeg fandt en mod. Hvor? Herover. Den skulle vist ligge et eller andet sted lige her. Okay, ja, så får jeg ikke se den mere. Hvad for en? Hvad for en mod? Og en ID-kort. Where? Lige ved siden af. Thank you. Nej, jeg gider ikke have den her pistol. Og nu skal jeg lige til at... Der er baseball bat herinde. Til level 28, hvis det var noget. Jeg tror måske, jeg har set det, men... Nej, jeg har lige åbnet for det. Nå. Noget, du lige har åbnet for. Jeg er inde ved toilettet og tingene. Så gå dog! Min mus fag, eller mit tastatur fader. Jeg hader, når det her sker. Det er ikke sket i tusindvis af år. Okay, så gammel, så burde man måske skifte ud. Ej. Det er 1000 år siden det sidste skete i hvert fald. Peter! Peter! Jeg kan gå! Fedest. Jeg kan godt lide, han hele tiden, når jeg æder en ting, så skifter han over til min medkit, jeg har sat ud. Ja, det er sådan en pisse irriterende ny ting, de har... Fail. It's a fucking fail, I tell you. It's a fucking fail. Au. Hvor lang tid har det her afsnit faret, Peter? Ja, det er nok også snart ved at være ven. Jeg glemte også at tage tid ved det her. Fuck. Peter! Peter!
Hvad? Jeg var ved at lukke din spas, og der er jo ikke noget. Ugly business, but it had to be done. We can't just abandon the rule of law. Then we have I could shoot your fucking head off. I could blow it off. Hvad? Hvad får vi? Lots of penge. Tag dine penge. Jeg har taget dem. Svejt rundt. Nå, Quiz, dit der. Nå. Det var nok denne episode, tror jeg. Ja, det var det nok. Ja, det er det. Husk at give den en like, og før den til jeres favoritter, og skriv en kommentar. Det gør os altid glade. Og og så abonner på os, hvis I ikke gør det i forvejen. Det gør os endnu mere glade. Som altid! Hej alle sammen. Hej.